Hahaha, der Fußstelle niemals. Stop, spielt ein Meister, Digga. Also so ein Doktorstein, von da oben. Na, also die Git, die har sådan en stor mund. Så de har sikkert taget nogle stoffer, altså. Jo, det er en, hvor vi skal hen i morgen. Ja. Fuck, hvor det bliver fedt. Adidas. Ah, den kunne jeg godt finde på at købe. Adidas. Det var meget sjovt, ikke? Ja. Starbucks. Starbucks coffee. Oh my god. De er helt væk. Ja. Det kan jeg godt lide. Starbucks. Okay, Karsten, legit, der er andre mad, som vi så før, som der stod og optaget mig. Da jeg gik tilbage igen, efter vi lige var nede og gående, så står kraftedeme igen og gør præcis det samme. Det er kraftedeme nøjeren. Jeg synes, jeg tror, at den synes, jeg er læg. Jeg ved ikke. Og vi svarer det der, hvor vi fra. Rand os, det gør I bare. Rand os med hvad I har. Rand os, I spørg hvad. Og vi svarer det der, hvor vi fra. Spiser MC's hun her spiskor og får. Men det er dig, der ikke forstår, som tid den går. Og det er mig, der formår at skrive tekster, så folk de bliver villige der. Det er sgu da en scooterboy. En rand os, du ved. Nå. Han drikker sikkert meget mokaja. Altså, du forstår nok ikke joken. Nej. Fordi i Randers, så drikker man meget mokaja og kører scooter ulovligt. Nå. Har han kørt lovligt, men ulovligt i Danmark. Rand os, det gør I bare. Rand os med hvad I har. Rand os, I spørg. Hvad synes I om, min mor skal have en ny kanal? Eller lave en kanal? Hvor mange likes? Kom. Er det mig, der skal sige noget? Ja! Du bliver ikke ude. Birte.dk. Okay, hvis det skal være Birte.dk, så smid et like og en subscribe, hvis du ikke har gjort det på min kanal. Så laver hun her en kanal. Nu bryder din knæ ned. Ej, så videre. Så giv den her video masse likes og masse subscribe, hvis du er ny her. Så vil min mor lave en kanal. Ikke også? Jo, måske. Måske? Aftalt. Jeg sagde måske. Nej, ordentligt. No. Sådan. Så! Nu laver du en YouTube-kanal, når du får, hvad det, når det der video får masser af likes og masser af subs. Ikke sted. Er det to spilte på? Nå, jeg troede kun på Ukraine. Jamen, det tror jeg også. Okay, guys. Lad os gå efter den her. Okay. Nej, hvor er det tæt på. Åh, du går efter iPhone'en. Det var så tæt på. Okay guys, nu er vi kommet ind på Barcelona Stadion, som der er lige herovre. Og hvad det, nu skal vi lige ind på et hvad det er, museum, så jeg tænker, at jeg vlogger der. Men nu skal vi ind på det her museum, der er lige her. Så det bliver fandme... er vi enige?
Altså, det her stadion, det er sgu da større end Københavns og hvad det er, Brøndbys. Så det er fandme farligt fint. Du forstår ikke joken, gør du? Okay, Kajs, nu står vi foran nogle mega store pokaler. Det kan være, at det kan stå på mit værelse. Skal vi tage nogen? Ej, de er så mega klamte. Jeg tror, de er sådan bare deres Champions League-kampe. Jeg ved ikke, jeg er ikke fodboldfan. Men de er fandme store. Prøv at se, hvor store de er, mand. Okay. Fuck, det er stort. Oh, er det ikke bare stort, mor? Jo. Lad os lige bukke op. Skal vi gå? Ja. Fuck, det er stort. Det er sgu da mega stort, for at se, hvor stort det er, guys. Ikke så drej så hurtigt, så kan vi ikke nå at se noget. Skal vi gå op af, eller skal stort, vi gå rundt? Man. Fuck, det er stort det her. Det ser jeg nok mange gange i dag, men det der er seriøst bare et stort stadion. Og det er ikke photoshoppet det her eller noget. Det er grande. Okay guys, det her ser vi normalt ikke på en stadion. Beyond of the scenes. Jeg tror det er her, hvor fodboldspillerne er. Ingen kamp. Eller det er her, hvor fansene er. Dem der er VIP. Det ser ud til, at det er her, hvor spillerne er, når de ankommer til stadionet. Det er lige derovre, at jeg tror, de går igennem, når de kommer ind. Lige der. Altså, kampen det gik meget godt. Jeg ved ikke, hvad der gik galt, at vi tabte, men det gik meget godt. Det gik super godt. Der var nogle fejl. Det var, at jeg ikke kan finde ud af at sparke til en bold, fordi jeg er en boldmogul. Så det er, men det er mega godt, at jeg var en boldmogul. Så ja, det var det, jeg skulle sige til kampen. Vi ses, hej. Grunden til, at jeg tabte i dag, det var også simpelthen, fordi jeg glemte at spise min havregryn. Som Michael Laudrup har sagt til mig, jeg skal hver dag. Glemte jeg. Undskyld. Jeg skal nok spise det i bord. Jeg kommer til at spise guldkorn. Okay. Her er det så her, hvor de hvad det er, snakker om deres kamp, tror jeg. Jeg ved ikke. Hvis I ved det, så skriv det ned i kommentar. Som sagt, jeg er ikke fodboldfan, men jeg tror, det er her, hvor deres pressemøde er om et eller andet. Det er i hvert fald, hvor de snakker om et eller andet. Det er fucking stort. Der var der et slags hul ned. Og så bare forestil jer, at alle de der spiller her et sted, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men fuck, det er fedt, det der scene. Okay. Guys, prøv at se, hvor stort det er. It's totally big. Oh fuck, det er stort. Så, vi er fodboldspillere, mor. Altså med det der ølbær her, men vi er fandme gode fodboldspillere, mand. Ej, det ser altså godt. Det må jeg give dem, de her spillere, det de ser altså perfekt. Ah.
Ej, det kan være lige med det billede. Okay, nu er vi på vej ud med både at tjekke den her sindssyge udsigt, der er lige her. Der er fandme grande store, den her udsigt. Her vil jeg godt bo. Vil du ikke også bo her? Jo. Det er fandme stort, det her hus. Eller stadion. Take me away.